Vi er nu nået frem til bunden af Alpe d'Huez. Vi er nu fremme ved selve finale opkørslen på Cykelnaven 2015. Vi er i Bourg des Sens og mangler nu de sidste 14 km op til Alpe d'Huez. Det er her, og hvis kameraet filmer derop, kan man faktisk se, at det er her, at de 180 cykelnaveryttere, de vil blive sendt ud med stopuret tændt, og så de 14 km op til toppen af Alpe d'Huez. Hurtigste mand, ja, han vil nok være omkring en time, måske lidt under, og så går det ellers i lidt mere moderat tempo, inden de sidste ryttere kommer op. Men det er altså i disse fantastiske omgivelser, at Cykelnaven 2015 har, kan man sige, det grande finale.